Hej, det er Alex. Velkommen til modpacken Stoneblock. Det er en modpack, der er meget ligesom en skyblock modpack, men i stedet for at du er oppe i luften på en blok, så er du under jorden, og du har ingenting. Så den kører i version 1.12.2 af Minecraft, og du kan hente modpacken på Twitch Launcheren. Så lad os prøve at komme i gang og kreere en ny verden her. Jeg kalder den bare /.dk. Jeg ved ikke, hvor lang den her serie den bliver. Det er mest sådan... bare fordi jeg godt vil prøve at se, om jeg kan komme lidt i gang med Minecraft igen. Så lad os prøve at kreere en ny verden, og så får vi prøve at se, hvordan det hele kommer til at foregå. Jeg kan godt lide Sky Factory modpacks, og jeg har spillet dem meget. Så jeg tænker, at det her det er sådan lidt omvendt. I stedet for, at du er i en tom verden, så er du en verden, der er fyldt med sten. Der er sten alle steder. Og så skal du så starte sådan her, som I kan se. Vi sletter lige, at der er chat der. Så I kan se, at vi har alle de sædvanlige, der er 213 mods eller sådan noget, tror jeg, der stod herinde. Så det er sådan set bare at gå i gang. Hvis du smadrer de her sten med en tom hånd, som I kan se her, så får vi de her pebbles. Der er ikke så meget lys herinde. Vi har kun den her ene fakkel. Jeg tror lige, jeg flytter den faktisk, så stiller vi den her i stedet for. Og så har vi den her questbog her. Og I kan se herovre, vi har alle de her mange sider med mods og sådan noget. Men lad os prøve at kigge i questbogen. Vi siger quest, og så siger vi start of stone block. Og der skal vi gøre det her. Pebbles is contained by breaking stone with an empty hand. Det var det, vi går i gang med. Så skal vi have 16 stone pebbles. Vi har 14, så lad os prøve at se, om vi kan få lidt flere. Se, om vi kan smadre den her. Så har vi 16. Okay, så kan vi gå herind, så siger vi detect, back. Og så bliver den blå her, det betyder, at den er færdig. Så kan vi vælge en loot chest, som I måske kan huske. Claim og back. Og hvad skal vi så nu? Så skal vi lave et stone crafting table. Time to make a crafting table with the pebbles. Pebbles til cobblestone og cobblestone til crafting table. Okay? Så går vi ud af den, og så går vi herind. Kan vi så lave dem her om? Dem kan vi simpelthen lave om til cobblestone, og dem kan jeg så lave om til et stone crafting table. Okay? Det var da fedt nok. Lad os prøve at se, hvor skal vi... Vi kan bare stille det her over for nu. Boop, vi skal nok flytte rundt på tingene senere. Og så skal vi nok have nogle flere af de her pebbles her. Hvorfor? At nogle gange, så vil den ikke... Lad os se, hvad vi fik. Vi fik speed upgrades. Fedt nok, text og utilities maskiner. Totalt ubrugelige lige nu. Det kan være, at det bliver bedre senere, eller gode senere. Så jeg tror lige, at vi smadrer nogle flere af dem her. Sådan, så vi kan komme i gang med at... Og det kan være, at vi lige kan... jeg glemte, at man skal have det her i sit inventory. Kan jeg tage det ned igen? Lad os prøve at se, om jeg kan samle det op igen. Man skal have det item, du crafter. Det skal du have i dit inventory, når du går herind og siger, at den skal detect det. Se, nu fandt den ud af, at vi havde det, fordi jeg samlede det op. Lad os se, hvad vi får i den her. Claim back. Så får vi... En hammer. Hammeren, den kan... Det var en god ting at få allerede, hva'? Hold da op. Nice, nice, nice. Okay. Lad os prøve at se, om jeg stadigvæk kan få pebbles. Vi har nok ikke brug for pebbles ret meget længere, når jeg nu fik en hammer. Det var da fedt. Der er ikke vein miner med i den her, men der er noget, der hedder ore excavation. Og det gør sådan set det samme. Så hvis du tager escape, options, controls, og så kører ned til ore excavation hernede. Der, den er her et eller andet sted lige der. Og så trykker du på den her, og så vælger du den knap, du ønsker at holde nede. I det her tilfælde bruger jeg den, der er til venstre for et-tallet. Den er ligesom med sådan et halvt tegn på. Men du kan ikke gøre det med alting. Jeg kan for eksempel holde den nede, og så vanmine den her, og så får jeg alt sten. Sådan fungerer den ikke. Den er sat op sådan, så at, der er nogle specielle ting, du skal gøre. Lad os prøve at se, hvad vores nye quest den er. Vi skal lave dirt. Dirt is obtained by using a hammer. Craft a stone hammer and start smashing. Stone, cobblestone, gravel, dirt, sand, dust. Hold da op. Okay, så vi skal simpelthen lave... vi skal lave en hammer. Okay, så vi kan lave... Jeg tror vi kan lave sådan nogle her. Stenpinde, eller hvad man skal sige. Og så kan vi lave dem her om. Okay, og vi skulle have 10 stød der. Så lad os bare prøve at gå lidt den her vej. Vi kan lige tage noget af det her. Så fik vi en masse cobblestone. Det var godt nok noget nemmere, end hvis vi skulle gøre det ved at slå på dem en af gangen. Der var vi heldige at få den der her i starten. Okay. Så jeg kan placere dem her. Og så har jeg min hammer, og nu kan jeg så vanmine. Boop, sådan. Og så kan vi også vanmine det her hen. Sådan.
Og så kan vi lige sætte det ned igen. Og vi kan også lave de her, som I nok kan huske, der er sådan nogle wands, der gør, at vi kan sætte en hel masse på en gang og sådan noget. Så nu prøver vi lige at se, hvad vi får her. Nu fik vi i hvert fald noget dirt. Det var rigtig godt. Lad os prøve at se, hvad den siger. Vi skulle have 10 dirt. Back. Går vi ind på den igen og beder den om at detect. Back. Og så opdager den, vi har der. Så kan vi få en loot chest. Claim. Okay, hvad skal vi så nu? Så skal vi lave en stone crook. Craft a stone crook. Okay, hvordan gør man så det? Så skal vi nok lave 1, 2, 3, 4, vil jeg gætte på. Og så lave en crook. Eller måske den anden vej. Hvordan? Crook. Hvordan laver jeg en stone crook? Nå, jeg skal gøre det ud af cobblestone. Okay. What? Nå, det er fordi, det er så fjollet det her. Så skal jeg gøre det præcis, som den gerne vil have det. Okay, men nu fik vi en stone crook. Lad os se, hvad vi så får herinde. Så siger vi detect. Fordi vi har den i vores inventory. Og så siger vi den der. Claim. Back. Og så skal vi så lave saplings. Vanilla saplings is obtained by breaking dirt with a stone crook. Okay. Og hvad var det, der stod? Vi skulle have mange af hver. Vi skal have 4 af dem alle sammen. Okay, det vil sige, at jeg skal sætte en masse af det her. Og så skal jeg bruge min stone crook til at break det. Jeg beklager, at der er mørkt herinde, men jeg har ikke rigtig... Jeg har kun en fakkel. Så nu fik vi holdt op. Prøv at se alle de saplings, vi fik. Tada! Okay, vi skulle have 4 af hver. 7. Vi mangler 2 af dem, der er en jungle sapling. Vi har masser af oak saplings. Så vi skal simpelthen lave mere dirt og flere saplings. Det vil jeg gøre. Dragon egg crocs. Hvad er det for noget? Recipe. Use. Hvad kan jeg bruge den til? Pending machine. Har ingen anelse om, hvad det her det er. Nå, jeg ved ikke, om jeg kan bruge den til noget. Hvad er der den anden? Kom nu med noget godt. Mana steel ingot. Okay, der kan vi lave noget af senere. Godt nok. Jeg vil lige se, om jeg kan få fat på de sidste saplings her, og så kommer jeg tilbage. Sådan. Så har jeg fået mere end 4 af dem alle sammen. Så lad os prøve at se, hvad questbogen den siger nu. Detect. Back. Claim en af dem der. Claim. Og nu skal vi så lave wood, og jeg skal have 16 oak wood. Okay, lad os se, hvad vi fik først. Nature core. Åh, gud. Nå, godt. Det må vi lige... dem kan man ikke samle op igen, når man sætter dem ned. Så det er lidt et problem. Lad os lige flytte den der lidt. Og så lave her, tror jeg, det er det eneste sted, der er plads lige nu. Se, vi skal prøve at lave noget wood her. Sådan. Hvad vi faktisk kan lave et... Sådan en her, får vi brug for lige om lidt. Så lad os stille den der. Og så sæt det her ned. Hov, ikke der. Sådan. Og så tager vi bare oak saplings. Jeg tror, de er de nemmeste til at få vokse. Lad os prøve at se, hvad sker jeg kan. Oh. Jeg kan twerk. Okay, jeg holder shift nede og... Eller jeg trykker på shift, som I måske kan høre her. Godt nok. Nu skulle vi have det her træ her, så lad os prøve at se. Jeg mener, der er fast leaf decay. Yes, så forsvandt det alle sammen på en gang. Nice. Og vi fik et æble og en plomme. Lad os spise den der først. Og vi kan spise nogle af de her ting også. Det, mad bliver lidt et problem. Det er typisk i de her modpacks her. Godt. 13. Vi mangler lidt flere. Lad os se, om vi kan komme op på 16. Kom så. Og voks. Tak. Så tror jeg, vi har 16 nu, når vi fælder det her. Der er kun lige højt nok til loftet her. Hvad har vi nu? Nu har vi 17. Godt, lad os prøve at se, hvad den her den siger. Detect. Back. Sådan. Så får vi en eller anden loot. Claim. Back. Og nu skal vi lave string. String is obtained by infecting leaves with silkworms. Silkworms drops from leaves, and the drop chance is higher when breaking the leaves with a crook. Det ved vi godt. Okay, så vi skal have silkworms på leaves. Godt. Og så kan vi også lave en kiste. Og et alle Tinkers tingene, Tinkers Constructor med, okay. Og vi kan lave Floral Fertilizer, det kan vi ikke endnu. Men vi kan lave en kiste, string og Tinkers ting. Godt nok, lad os prøve at se, hvis jeg nu crafter en kiste, om den så opdager det. Så hvis vi gør sådan der, og så vi kigger herinde, den kunne jeg ikke finde noget tilbage. Kiste, detect, sådan, giv mig en loot chest. Og så skal vi lave alle Tinkers tingene og noget string. Så lad os lige prøve at se, hvad vi fik i de der to. Om vi fik noget godt. Bup. Ah, det er Viaducts. Halløj, så okay.
Det er så ikke noget, vi skal bruge lige nu. Vi kan lige smide det her, vi har fået fra loot chests herinde i, så vi kan finde det en anden gang. Lad os se, hvad der er den der. Epic bacon. Okay. Det er så mad, når vi ikke har noget. Det er super mad. Okay, det smider vi også her i for nu. For vi har noget andet. Så skal vi lave en crook. Jeg tror faktisk lige, at jeg vil sætte... nej, det er ikke det, jeg vil. Jeg vil smide noget af det der derind i. Og så skal vi lige lave noget af det her om. Sådan. Og så smider vi det ind og bruger det som fuel. Og så kan vi få noget kul, eller charcoal, så vi kan komme i gang med at lave nogle fakler. Så lad os prøve at lave en crook. Sådan. Okay. Og så skal vi have den her til at vokse. Og så bruger vi crooken på dem her. Sådan. Og så får vi nemlig de her... så nu fik vi ind de her orme her. Okay. Skal lige ud herindfra. Så kan jeg højklikke med ormen på en af bladene. Og hvis I så kigger op i toppen, så kan I se, hvordan bladene de begynder at blive infesteret. Altså de begynder at... Ormene begynder at sprede sig. Og når den der, den er blevet fyldt, så er den der nede også begyndt at blive inficeret. Og den der er inficeret osv. osv. Så det er rigtig fint. Lad os prøve at se, om vi kan lave nogle af de her... vi skal have nogle flere frakler, jo. Så... Okay, og jeg har gået lidt hernede af for at få fat i noget mere cobblestone. Så det, vi har også et kortere op i højre hjørne. Det er nok ikke så vigtigt lige nu, men det er rart nok at have. Så nu skal vi have noget string, og så skal vi lave nogle af de der tinkers ting. Så lad os se, det her det er snart færdig med at blive inficeret. Det venter jeg lige på. Så er de ved at være færdige. Lad os prøve at vanmine dem. Da-da, så får vi string. Fordi vi bruger en crook på de der leaves, der er de der blade, som er inficeret. Så nu har vi fundet string. Lad os lige samle det her træ også. Og så lige plante dem her igen. Jeg går lige væk med de der. Dem skal vi ikke bruge længere. Godt. Lad os se, hvad den her den siger nu. Vi skulle gå tilbage. Så skal vi detecte det der string. Vi skal have 32. Det havde jeg åbenbart fedt. Giv mig en loot ting tilbage. Og nu skal vi så i gang med at lave en sieve. Okay. Det kan I nok huske fra nogle af de andre. De her. De der to kan vi lige slå sammen. Det er super. Og så kan vi også lige lave en... lad os lige tage det her over væk, så vi kan stille en... Vi skal have nogle kister her i starten. Det skal man jo. Jeg tror, at jeg kan gøre sådan her. Og så lave 4 på en gang. Ja, det elsker jeg, når man kan. Sådan der. Okay. Og så kan vi smide alle de her ting herinde i, som vi ikke skal bruge. Vi skal have den der tilbage. Vi skal have det der. Det der, vi skal bruge dem der. Kul skal vi have. Og resten, det kan vi godt undvære for nu. Jeg har gravet lidt mere ud hernede, mens jeg ventede på det der. Lad os se, hvad vi får. Flere af de der... Okay, fedt nok. Det er det bedste redstone-kabler, der findes i hele spillet, det her. I kan se, det kan transfer infinite RF. Hvis vi tager recipe for det, så de er helt vildt dyre at lave. Vi skal bruge electrum og hardened aluminum glass og alt muligt. Så det er en god ting, men jeg har bare ikke brug for den lige nu. Så væk med den. Okay. Så den næste, vi sagde, at du skulle lave, det var en sieve. Det vil sige, at jeg skal have noget mere træ. Så jeg tror faktisk lige, at jeg vil... Nu samler jeg dem her op igen. Væk med jer. Jeg tror lige, at jeg vil... jeg vil se at få fat i noget træ, og så komme tilbage om 2 sekunder. Okay. Sådan. Og så skal vi lige have det sidste af det her træ. Og væk. Sådan der. Godt, så der er noget mere snor der. Giv mig det der. Jeg har lavet noget mere snor, bare fordi vi skal nok få brug for det på et eller andet tidspunkt. Jeg skal lige fjerne det der. Og det der, vi kan lige få den der væk også. Den gider jeg ikke tage uden. Så jeg har minet ud her noget mere, så jeg kan udvide den her træfarm nedad. Og på et tidspunkt, så skal jeg mine højt op, så vi kan lige så godt benytte de her saplings, spruce saplings, til for høje træer, så vi får meget træ på en gang. Så det skal vi gøre på et tidspunkt. Kan jeg gøre sådan her? Det kan jeg ikke. Men vi kan gøre sådan her. Aha! Og så skal vi gøre sådan her, fordi vi skulle lave en sieve. Den her henne. Sieve. Og der skal vi have... vi laver bare 5. Og så kan vi kigge i vores questbog. Detect. Back. Sådan. Og så kan vi få en loot chest. Claim. Tilbage. Og nu skal vi så lave mob farm. 64 rotten flesh, 16 bone og 4 ender pearls. Okay. Eller silk mesh, det kan vi også lave. Lad os prøve at lave noget silk mesh. Det gør man på den her måde her. Og der laver vi, jeg tror jeg vil lave 9 faktisk. Sådan, det var 7,
8, 9, og de stacker ikke. Det er lidt irriterende. Men det er der ikke lige gør noget ved. Noget gør vi. Så lad os putte det der derind. Vi skal ikke bruge det der lige nu. Vi skal heller ikke bruge den der. Og så kan vi lave nogle flere sifs, fordi det er godt, hvis vi har et 9x9 område af sifs. Det vil være rigtig godt. Sådan. Fordi man kan ligesom stakke dem, eller hvad man skal sige. Så hvis vi tager det her, og så tager vi... Vi skal have to mere. Hvad mangler vi? Vi mangler pinde. Okay, der kan man også gøre sådan her. Så laver du 16 pinde på en gang. Det er rigtig smart. Og der skal vi have to mere. Så nu har vi 9 af dem, og vi har 9 af de der... De her string meshes hernede. Så lad os prøve at se, hvad den siger herinde. Detect. Tilbage. Så finder den ud af, at vi har lavet dem der. Så kan vi få en endnu sådan en der. Dejligt. Og så skal vi lave flint mesh. Vi skal i gang med Tinkers og Smeltery. Og Lava Generation. Okay? Lad os prøve at se, hvad vi har fået. Lithium Dust. Absolut ubrugeligt på nuværende tidspunkt. Jeg tror, det er godt senere, men jeg er faktisk ikke helt sikker. Jeg kan ikke huske, hvad man skal bruge det til. Draconian Infused Obsidian Recipe er... Jeg ved ikke, hvad man skal bruge det til. Et eller andet... Draconium... Ja, jeg tror ikke, det er særlig godt. Du er ikke altid heldig at få... Jeg var rigtig heldig at få den her indvarhammer. Den er faktisk ikke engang... den havde en recipe. Jeg kunne ikke finde... Okay, indvar og to pinde. Så vi kan lave en ny... Og du kan lave de her hammer ud af alle mulige forskellige ting. I kan se her... Det er fra den Thermal Foundation. Så hvis vi siger Thermal... Sådan her. Så kan vi lave den ud af alle mulige ting. Og alt efter, hvad du laver den ud af... Den her, den har en durability på 850. Så laver den ud af... diamant, så har den en durability på 3000. I kan se, der står EMC, så der er faktisk Project E med. Okay, kan vi lave noget? Den er vist dyr, den der. Hvad kan vi lave herinde? Nå, det er ikke noget, vi skal gøre nu, så pyt med det. Nu kan vi sætte det her op i hvert fald. Lad os prøve at lave et sted til det. Lad os prøve at lave det... Hvis vi nu laver jord hele vejen ned her, så skal vi måske lade et rum herover til siden, hvor vi kan se ting. Eller så skal vi gøre det herover. Måske. Gør det bare her for nu. Sådan. Så kan vi sætte dem her ned. Sådan. Og så skal vi have dem her. Og så kan vi sige... Jeg kan lige tage den der væk. Den skal ikke være der nu. Væk med dig. Okay, og det vi så kan gøre, det er, at vi kan tage og sige et eller andet. Hvad er vores næste opgave her, forresten? Det var at sige et eller andet og lave de der tinkers ting og lave en mob farm. Okay, lad os prøve at sige noget. Vi kan lige lave nogle... jeg kan faktisk ikke lide den her stone crafting table her, fordi jeg kan aldrig finde den. Jeg leder altid efter et almindeligt crafting table, hvis det giver nogen mening for jer. Så lad os lave sådan en der. Og den kan vi så lave om til en crafting station fra Tinkers i stedet for. Det kan jeg bedre lide. Og den kan vi så sætte... Vi kan bare sætte den her over for nu. Okay? Og så kan vi lave... Vi skal prøve at lave en hammer. Fordi vi skal hamre nogle af de her ting her. Så hvis vi tager det der ned, og så gør det her igen. Sådan. Så kan vi nemlig få det her, der hedder en stone wand. Okay? Vi skal lige tage det der ud. Så kan vi gå herned. Så kan jeg gøre sådan her henad. Og så kan jeg bruge min stone wand, og den kan så sætte de her blokke, men den kan kun gøre... Jeg kan ikke gøre det ovenpå her. Der skal vi have en diamantudgave. Det har vi ikke endnu. Men nu kan jeg lave det her om til gravel. Sådan. Og det her gravel kan vi så gå herhen og se igennem den her. Og fordi de rører ved hinanden, så kan du se flere ting på en gang. På den her måde. Og nu begynder du så at få alle de her materialer, vi kan bruge til at lave forskellige metaller ud af. Jern og guld og kobber og alle de der ting. Okay, det fik vi så herinde. Lad os lige lave en... lad os lave et sted at smide dem, så vi kan finde dem. Dem kan vi stille... nu fik vi også noget flint, det var udmærket. Lad os stille dem der, og så bare putte det her ind i, så vi kan se ligesom, hvad vi får. Var der andet? Jeg tror, det var vist det. Så vi har fået... Vi får jern. Så der kan vi tage dem der ud. Vi skal lade tre blive herinde. Fordi så kan vi gøre sådan her. Whoop. Og så kan vi smide dem herind i, sammen med dem der. Hvor blev de af? Der. Og så får vi simpelthen jern ud af det her nu. Og på den måde kan vi så fortsætte. Hvad var det den næste, vi skulle? Det er stadigvæk Tinkers Haløjse. Okay.
Men den her kan vi så bruge. Det var ikke det, jeg ville. Det kan være, vi skal lave nogle almindelige tools, faktisk. På et tidspunkt skal vi lave Tinker's Tools. Men for nu, der bruger vi bare lige... Jeg vil gerne have en hakke og en økse og en skovl. Og vi får helt sikkert brug for et svær. Så sådan der. Så lad os putte noget af det her væk, vi ikke skal bruge lige nu. Den der, den er altså rigtig rar at have. Væk med den der. 2, 4 derhen. Den der skal være sådan. Jeg ved ikke med jer, men jeg skal have mine ting de rigtige steder på min hotbar. Ellers så kan jeg ikke finde tingene herinde. Sådan der. Okay, den der skal vi nemlig have væk. Fordi den fik jeg sat forkert. Og så kan vi lige smide den herover. Vi skal også lave et opbevaringsrum og sådan noget på et tidspunkt. Og nu har vi så jern. Og der er mange ting, vi kan bruge jern til. Men jeg tror, det første, jeg vil lave, det er faktisk en spand. Fordi vi skal snart i gang med at lave lava og vand og alle sådan nogle ting. Så der er det godt at have en spand. Wow, klokken er allerede blevet mange, eller afsnittet er allerede ved at være langt. Så jeg vil smutte igen. Vi fortsætter her, hvor vi kommer til næste gang. Mange tak, fordi du kiggede med. Pas rigtig godt på dig selv, og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej.